Radiseløg. Vidste du, at giraffer med 3 øjne er gode til køling? Dansk tartar. Girafunderviser. Radiseløg. Oksemalkning-inator. Løvelort. Oksekødsgazelle. Pølse. Vidste du, at Maya-indianernes livret var bladlusædende jaguar? Selleri. Træskover. Høns. Hønseflæskesteg. Okapi. Katteakupunktur. Myreterapi. Myrefodterapeut. Bigafar. Agurk. Girafyogaundervisning i Indonesien. Kommunalarbejder. 3 år. Ostepølse. Hej. Jeg kan godt lide pølser med remoulade på. Kanelsnegl. Krasser og det med løg på. Pølsetanker. Remoulade. En pølsemad med remoulade og løg er stærk senere. Pølsedreng. Pølsefinger. Ristet løg. Vil du smage min hjemmelavede pølse og lort? Svedig pølse. Elefant. På min hotdog, der skal der altid være smuldrer fra en tagrende. Min hotdog, det skal være med mayonnaise, Nutella, pålægschokolade og vingummibouncer. Hvis man blander vand og salt, så bliver det til gummi. Basse. Min ønskehotdog, der skal være masser af bacon på. Og måske også lidt ristet løg, sådan så det bliver lidt spicy. Jeg elsker spicy. Hvis man blander vand og salt, så bliver det et pølse. Spicy. Spicy. Ja. Kop mere. Vi er på Lolland. Vi er samlet alle 9 mænd. Vi har det godt hernede. Og bil ser ud som en gammel ged. Og jeg siger til mig selv, at det jo nok skal gå. For vi holder ikke med BIF, men med FCK. Når der så kommer Tour de France, er det det vi tænder på. LaLandia var sved. Louise og Lille synes jo også det var fedt. Tine og Yusuf tog til Berlin for at gå rundt og glo. Vi tog Tornado ned i trakten og hold kæft vi skreg. Og vi gjorde det igen og igen, for livet er jo en leg. Når der så kommer Tour de France, er det det vi tænder på. Matador. Det var hyggeligt på det lille bord. Vi gik i grineflæk, og David tissede måske også lidt.
Michael Mørko han angreb, men det gik i stå. Vi hæppede alt hvad vi kunne, men kunne kun kigge på. Når der så kommer Tour de France, er det det vi tænder på.